det bare med. Ja, så. Hvor er det for? Jeg er lige... Jeg bliver sgu nok våde det her over, du. Tror du ikke, jeg bliver våde samtidig? Tak for hjælpen. Ja, det var så lidt. Stop bare! Adam! Stop bare her. Ind i bygningen nu, Adam. Hvor går ud fra?